Champions League-finalen er gået i gang. 2025. Axel og Malte skal give over på jeres halvdel. Kampen går i gang nu. Jeg skal lige pusse mine briller, fordi at jeg er en dårlig dommer, siger de. Han lover tunnel. Passer en mand. Passer en mand. Falder på gulvet. Der er ruller ned. Han bliver ved med at rulle rundt. Og dommeren dømmer straffe. Dommeren har dømt straffe. Dommeren har dømt straffe, okay? Dommeren har dømt straffe og luk røven. Straffe skal blive taget af Ronaldo for Wish. Han løber den ud af banen. Han bliver jagtet. Anden halvleg er færdig. Nej, første halvleg er færdig. Eller anden halvleg begynde. Anden halvleg skal begynde nu. Han skyder. Han bliver sparket. Han bliver sparket. Han ruller rundt. Han ruller rundt. Han ruller rundt. Han ruller rundt. Mikkel tager bold. Mikkel skruer. Ikke. Nej. Mikkel, du skulle